Nej, for søren. Godt taget, afryst. Læg den på jorden og spark den op til en af dem. Sådan, det er rigtig flot. Videreværing. Dæk op, dæk op. Ligesom om tog. Nej, nej, der er ikke noget, man tog sig endnu. Så bliver du ved med at knokle, ikke, Tatjana? Det er godt. Løb op. Læg den ned og spark den op. Tag den med, drenge. Tag den med, drenge. Den er ikke en videre. Op og stå, drenge. Ja, jeg er så givet gamle mand. Kom bare videre, drenge. Den er dog ikke. Kom på her. Er du okay? Det er jo, så takler du. Kom nu. Så løb op, så han kan spille en af jer, ikke? Så læg den ned. Hvor står bare kigger, der er på takken af dig. Så siger han, skal løbe selv, August. Prøv at lave en højde, August. Kan du det? Lad løbe selv. Løb selv. Ja, det er jo. Gå til den, Victor. Hvad er det for noget, Karin Kranke, din søn danser derovre? Det glæder sig lidt. Dæk op! Dæk op! Der er en helt sted ned! Ja, det var så det er helt vildt det her. Dækker vi lige op, drenge. Det er godt, Niklas. Ja! Bare lad den gå ind. Efter den, Tatjana. Sådan der. Bliv ved. Bliv ved, i stedet for at vente om og se, om der er nogen, der ser på takken. Hvor fuld står, hvor der strækker. Så er den sådan der. Sådan der. Nej, det er sådan. Sådan er moden i Hellerup. Sådan, August. Læg den ud og spark op, August. Dibble. Gå selv. Sådan. Så du lige, hvordan den... Med bolden der. Den anden vej, stop den. Løb op, hvis der er nogen. Opvend den, Niklas. Så har den ham, hvis jeg har ned og tage imod. Ned og tage imod bolden, hvis ikke den var helt op. Sådan. Drenge, gå lidt op. Målmanden, han kan godt få den op til jer. Niklas, over i den ene side. Ligesom vi træner, ikke alt det pjat der. Og vi tog det over med de arme, ja. Som en pink i sig. Så tag den med dig. Ja, men han er jo bare... Ung knæk. Skynd dig op, August. Han magter det. Ej, kom nu. Nej, nu er du her efter, mand. August, det er rigtigt. Hold øje med bolden. Løb med hjem til Stjerno. Gæld, Nicolás. Så læg den ned, August, sådan der. Skal vi have nogen over den anden side? Jeg ved ikke, om jeg kan tænke.